Hej, jeg vil bare lige hurtigt fortælle jer om et nyt system, vi har fået hjem her hos sadelspecialisten. Fordi du har måske hørt os sige, at træbommen, det er ikke noget, vi ændrer her hos sadelspecialisten. Og det er fordi, når man ændrer sådan en træbom, den er faktisk ikke rigtig lavet til det. Og da jeg blev udlært i tidens morgen, der var det bestemt ikke justerbart. Og det er det ikke fordi, at sådan en træbom, den sidder med sådan nogle nitter herinde, og det er 2 plader af metal, der holder den sammen. Og hvis man putter den i en bommemaskine og trykker med mange tons, så kan man godt få den til at flytte sig og give sig. Men det har en effekt i forhold til holdbarheden, og tit så falder de her nittehoveder af med tiden. Og det gør, at man risikerer, at bommen den knækker. Det gør den ikke lige med det samme. Det gør den lidt ned ad vejen, men det er selvfølgelig super ærgerligt, når man har en dyr, fin sadel, man er glad for. Så derfor er det ikke noget, vi anbefaler. Og derfor er der mange, der vælger en anden løsning, blandt andet en justerbar bom. Men træbommen har nogle helt unikke fordele, som vi egentlig er rigtig glade for. Og derfor er vi rigtig glade for at få TreeClix hjem. Det er et system, man simpelthen... Prøv at se, jeg er ved at sætte det på en kundesadel her. En hest, der har tabt sig lidt, så sadelbommen er blevet for bred. Så får man simpelthen sat sådan en base på herinde. Og så på den base, der kan man sætte forskellige kiler. Alt afhængig af, hvordan hestens muskelsætning og foderstand er. Og når først basen er sat på, så kan man ret enkelt ændre bredden. Bare ved at klikke dem her på. Så nu har vi faktisk en sadelbom, der kan passe, når hesten er som bredest. Og så kan vi bygge den ind og ændre det. Uden vi ødelægger både noget garanti, men også noget holdbarhed på kundens sadel. Så det er vi helt glade for. Det kan sættes på stort set alle de træbomme, vi har på lager. Så har du en sadelbom, der er for bred, eller bare interesseret i at høre mere, så ring til os, eller send os mail på info@sadelspecialisten.com. Hej!